Evidens er en autoriseret arbejdsmiljørådgiver, og vi hjælper danske virksomheder med at udvikle deres arbejdsmiljø til gavn for deres medarbejdere, og det skaber trivsel og udvikling i virksomheden. Samarbejdet med Evidens, det fungerer rigtig godt, og vi har haft det rigtig mange år. De konsulenter, de sender herud, de er velforberedte og rigtig hurtig sparring, hvor vi får løst vores udfordringer med det samme. Vores kunder er primært industri- og håndværksvirksomheder, og spænder lige fra mindre virksomheder til større virksomheder. I en virksomhedsaftale får kunden tilknyttet en fast kontaktkonsulent, som har til opgave sammen med kunden at få lagt målsætningerne og de forskellige planer. SOSWeb er et digitalt system, som vi har udviklet i samarbejde med vores kunder. Det er et online-system, hvor vores kunder kan styre alt omkring deres arbejdsmiljøarbejde. Både til gavn for deres medarbejdere, men også i relation til samarbejdet med deres kunder. SOSWeb hjælper os med eftersyn af diverse ting, og så er det, at vi ikke behøver at huske det. Vi får en notifikation om, hvornår tingene skal efterses et stykke tid før. Appen er egentlig ret intuitiv og nem at finde rundt i. Når vi snakker arbejdsmiljø, så er det meget komplekst. Det er alt lige fra ergonomi til arbejdspladsvurdering til sikkerhed ved maskiner og kliniske risikovurderinger. Vi tilbyder kurser, som forankrer rådgivningen og praksis. Fra lovpligtige uddannelser til andre kurser, der kan skabe værdi og udvikle virksomhedens arbejdsmiljø. Kunder hos os oplever øget tryghed, overblik og forbedret arbejdsmiljø, der også styrker deres forretning.